Halløjsa folkens, så velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing. Og whoop fucking whoop, vi skal videre her i Skyblock på Giantcraft. Det går rigtig godt. Altså, det vokser, og det bimler, og det bamler alle mulige steder. Og jeg har fundet på en lidt nemmere måde at få noget hurtigt træ på. Så det er jo sådan set fed nok. Men i hvert fald, jeg, som altid, kører bare videre her. For farmet nogle ting her. Jeg har været så fræk og installere en græskar ting her, sådan så vi har endnu mere vi kan sælge, sådan så jeg har plads til endnu flere penge, sådan så vi kan komme i gang. Og så ellers så går jeg ellers bare sådan og høster sådan her på den her måde, fordi så mister jeg ikke nogen af de her sådan lækre kaktusser. Så det er jo sådan set fedt. Men ellers så kører det utrolig godt. Jeg har faktisk nok til til det her kaktus, den her sådan, hvad hedder det, challenge, som jeg har sat i gang. Så dem vi har sat over nu, jeg har sat noget charcoal over her, bum. Og så laver vi lige noget green dye, får afleveret det, og så er vi ellers bare good to fucking go. Der, lige så godt fortsætte med at lave kaktusser, det er sådan set fedt nok. Æde noget melon her. Det kommer vi til at leve af i rigtig lang tid, i hvert fald indtil jeg får råd til at købe nogle dyr, tænker jeg. Men ellers, så har jeg min stone axe her, og så har jeg så plantet, som I kan se, en træ. Ja, her. Og så er det det, jeg fandt ud af, jo, der var de her skills på, jeg ved ikke om det er MCMMO, men i hvert fald, hvis jeg højreklikker, så gør jeg sådan der, bum, og så tager den bare alt treefælder, alt træ, der simpelthen er, og jeg får æblerne, og jeg får alt det andet her. Men i hvert fald, imens alt det her, det sådan vokser og bimler og bamler, og vi får solgt nogle ting, så tror jeg lige, at vi udbygger vores lille fabrikssky her. Bare en lille smule, sådan så vi får lidt plads, fordi som sagt, i sidste afsnit, så er det sådan lidt også meningen, jeg vil lave sådan en lille markedsplads herinde, hvor folk de kan warp til, og så have noget chess shop kørende. Og så skal jeg også bare have plads til at lave de her maskiner, som jeg elsker at sidde og lege lidt med og fedt lidt med. Så det er jo sådan set fedt nok. Sådan der, så fik jeg bygget lidt ud her, og har sådan okay plads. Jeg tror på næste gang, at jeg skal bygge lidt ud, så lidt den her vej, og så lave et eller andet skur, et supermarked her på en eller anden, på en eller anden plan. Men imens, så har jeg fået det her kæmpe store stykke træ. Og det er jo dejligt, at jeg så har fundet ud af, at man bare kan gøre sådan her. Bum. Og så er vi ligesom med igen. Det er altså død hammerne lækkert, og træ, det er altså ikke noget, vi mangler lige nu. Hvis jeg selv skulle sige det. Men i hvert fald, lige for en sikkerheds skyld, så gemmer jeg lidt, så vi har. Og så tager jeg nemlig og sælger det her sådan, træ. Og det gav $158. Det er altså ikke helt dårligt. Og vi har nu 271. Så det går altså stille og roligt den rigtige vej. Og det er bare det ene store træ efter det andet. Det er typisk mit held, det her. Men vi håber på, at lortet det virker. Og satan, der var simpelthen lige nok på den økse her. Det var lækker nok. Og vi har hvad, 7 her. Ja, okay, det var ikke fordi det var så mange. Er der noget, der sidder fast? Der er bare mange leaves. Det var da helt åndssvagt. Hold da helt op. Men ja, altså 32 logs. Det er måske heller ikke helt dårligt. Nu tror jeg da bare, at vi gemmer stille og roligt. Og så er det så bare, at vi skal have tømt alt det her. Lad os se der. Sådan der. Bum. Lum. Super, der. Super. Og så har vi også til en lille ting her. Men i hvert fald, jeg har 32 green dye nu. Og det skal jeg så lige have indhentet en lille pris på. Så derfor så trykker jeg her. Bum. Og så får vi altså nogle flere saplings. Det er altså ikke helt dårligt. Så det vil sige, at nu har vi faktisk til at kunne lave vores helt egen skov, hvis det skulle være. Men jeg tror bare til at starte med, der gemmer jeg dem bare, indtil vi har sådan lidt større platform, vi kan arbejde på. Så det er jo sådan set fedt. Vi har i hvert fald noget jungle wood, vi har noget birch, vi har noget spruce, og vi har noget oak. Det er måske ikke helt dårligt i hvert fald at sidde inde med.
Ellers så kører jeg bare videre med det her OKR og får solgt noget, får lavet nogle tools, stille og roligt, bare arbejder mig stille og roligt fremad, som jeg har gjort hele tiden. Og ja, den bliver bare ved med de meloner. Altså de her meloner, de vokser altså sygt godt. Det var måske også fedt nok, fordi de skulle også sælge sådan okay. Jeg tror det er været $5 for en slice. Og nu fik jeg jo lige 5 her i den her, så det er vel okay. Men hvad, jeg tror jeg vil lave lidt cobblestone. Bare for at lave noget, mens vi venter på, at alt andet det bare vokser op. Sådan der, nu har jeg kørt lidt videre, har fået noget gang i en ny pickaxe, eller ikke pickaxe, en stoneaxe, men fordi den anden, den gik altså i stykker, ligesom at jeg skulle bruge den der treefæller. Venter sådan set bare på, at treefælleren den bliver klar igen, så vi kan få tømt noget. Og ja, så græskar, det vokser godt, meloner, kaktus, det hele, det bimler og bamler og vokser bare, og har en masse, er ved at have en masse af det her sådan, kaktus også, så det er jo ikke fordi det er helt dårligt. Meloner også skal vi heller ikke glemme, så det er jo bare, det er jo super. Men jeg tænkte lidt på at prøve at få solgt noget af det her sådan, pumpkins her, for at se hvad det egentlig taget giver. Også de her saplings her, dem behøver jeg jo heller ikke sådan rigtigt at have, så vi sell, hand, boom. Der fik vi så lige 34, det er okay, så hvis vi går herhen og gør det samme, bum, så får vi altså lige $100, og så er der allerede en klar her, altså det er simpelthen, det går så forbandet stærkt, og det er simpelthen bare så skønt, så skønt, så skønt. Og så blev min treefæller ellers bare klar igen, så jeg skynder mig og hopper mig herned, og højreklikker og trykker her, bum, så er det hele bare forsvundet, og vi har 15 af de her sådan, ting. Det er jo sådan set fedt nok. Det kan godt være, at jeg skal vende mig til sådan og først og bruge den her treefæller, når alle træer sådan er vokset ud. Det tror jeg faktisk, man vil få mere ud af, og det kan vi jo, det kan vi jo godt lide. Jeg ved i hvert fald ikke, hvor mange penge har jeg balt. Jeg har 499, så det vil sige, at vi nærmer os faktisk til at kunne købe nogle dispensers og begynde at lave lidt og se, om man kan lave sådan en infinity lava source her. Jeg håber i hvert fald, at det kunne lade sig gøre. Men ja, nu må vi se, hvordan det vil ledes, og jeg håber ikke, at det går imod reglerne. Det tror jeg ikke, det gør, for det er jo en dyr maskine at lave. Jeg skal både bruge redstone og dispensers og alt muligt. Men i hvert fald, jeg tror bare, at vi fortsætter lidt med at vente på, at det hele vokser op, og så ellers bare få en masse cobblestone her, fordi det kan man altså ikke have for lidt af. Jeg tænker lidt, måske lidt dumt at sælge det, fordi det giver altså kun $1 for hver solgt, så det er jo ikke fordi det er sådan vildt meget, men nu må vi se, hvad det bliver til stille og roligt. Sådan, den er altså ikke helt optimal den her, fordi der er så altså meget af lavaen, der går tabt her, eller i hvert fald meget af cobblestone, der går tabt i lavaen, det er det, jeg prøver på at sige. Men i hvert fald, altså man har noget at lave, imens man venter på, at alt det her, det vokser op, så det kan man vel ikke sådan helt brokse over. Men i hvert fald, jeg tror, vi er ved at være godt i gang med at i hvert fald kunne købe ind af første omgang af vores lille lava-maskine. Projekt, og det bliver spændende at se i hvert fald. Vi har i hvert fald en masse her, vi kan sælge. Hvis nu vi tager 12 af dem, og nogle af dem her også, se hvad de sælger. Altså det er godt nok mad, måske er det dumt at sælge, men jeg vurderer også, at vi har en masse meloner i hvert fald til at være. Måske vi også lige skulle sælge lidt af det. Og sælge sparken det der. Ja, hvorfor ikke? Sælge noget af træet, det skal vi nok få igen, stille og roligt. Så vi gør lige sådan her, sell hands, og sell hands, og sell hands. 120 gav det, det er altså ikke helt lovligt. 50 for de der æbler, det er okay. Og sell hand 65 der, og vi har så en økonomi, der hedder $865. Så lad os se, om vi kan få lavet et eller andet lækkert lille maskineri for $865. Og så virker det ikke mere, eller hvad? Så bliver de tomme. Ah, det er simpelthen en bug. Det er også en, maskine fra 1819, men jeg håbede virkelig på, at den virkede. Men det vil sige, at jeg kan ikke bruge det til en skid. Faktisk alt det her, jeg har optaget, det kan jeg ikke bruge til en skid. Det er også bare fedt. Okay, jeg fik ryddet op her. Det er fedt. Så jeg tror bare lige, vi skal rundt og tage alle de ting her, der sådan er vokset op.
sådan mere mad, det kan vi godt lide. Der er også kommet, er der alle af dem der? Er de, ja, de er vokset op. Super, så kan jeg også lige få brugt min treefælder her. Stille og roligt, der. Bum. Mange tak, siger jeg, og der. Og så håber vi lidt på, at der er nogle æbler et eller andet sted. Det så ikke rigtigt ud til, eller så har vi samlet dem op. Nej, det havde vi ikke. Men i hvert fald, det gav en hules masse. Så jeg prøver lige at kigge, hvad jeg har i bal her. Det har $24, så det er i hvert fald ikke nok til en hopper. Det kan jeg godt sige med det samme allerede. Så jeg tænker lidt på at gemme det der. Eventuelt sælge nogle af dem, det giver godt. Jeg har det der også. Og sælge de her sukker også, måske. Halvdelen af dem her også. Sammen med dem. Og så ellers bare give den gas med noget selv hand her. Boom. Dum. Og boom. Og boom. Og boom. Sådan der. Og så har vi simpelthen 250. Jeg kan ikke huske, om det er nok til at købe sådan en hopper der. Det kunne altså være sygt lækkert i hvert fald. Bare også for at se, om det har givet noget. Lige prøve at se her. Bal. Ja, og selv hand. 35 blev det. Ja, okay, det var ikke fordi det var det vilde, hvis man kan sige det sådan, men vi kan i hvert fald lige smutte til spawn. Og så kig, jeg tror det er bare nede ved Redstone shoppen, at vi skal give den gas her. Lad os lige prøve at se. Bum. Der var nemlig en hopper her, 240. Så det vil sige, den har vi råd til. Sådan der. Hjem igen. Bum. Og så tror jeg lige, at vi tager en lille spand, og så lige clear her. Ja, og så simpelthen sletter lavaen ved at sætte den der. Jeg troede virkelig, jeg havde... Ej, hvor er det bare... Jeg er simpelthen så uheldig med det lava der. Det er helt åndssvagt. Det er slet ikke sjovt mere. Nu skal jeg op og have $500 igen, for ligesom at købe en ny lava-ting. Det er simpelthen... Det er bare ikke fedt, og det er det ikke. Det er det ikke. I hvert fald, jeg skal lige se her, hvordan er det? Den kører ned der og der. Okay. Så det er lidt noget skidt. Jeg tror faktisk, vi skal have den ned helt her, faktisk. Sådan der. Fordi vandet, det kommer jo til at løbe der. Prøv at se der. Den kommer til at løbe sådan der. Ja, okay. Og så skal vi have en kiste der. Og noget lava der, som vi lige har virkelig solgt og alt muligt. Lad os lige prøve her. Bal. $51. Okay, hvis jeg sælger noget af det her, jeg har købt før, giver det godt, eller hvad? Lad os lige prøve at se. Sell hand. Okay, 120. Og sell hand. Og 64. Ja, okay. Og hvad har vi ellers? Hvad har vi? 49 der. Dem der, den kommer ikke til at bruge alligevel. Lad os lige få solgt dem også. Sell hand. Nå, det kan så ikke sælges. Det er da selvfølgelig også irriterende. Det er det da. Sådan der. Der kom noget, der solgte godt. Det kan jeg godt lide. Sådan der. Og der. Og ja, det der, det venter vi på. Der vokser helt op. Og sætter vi det der ind. Lad os lige prøve at se. Altså, vi har noget. Det der, vi kan sælge. Spændende, dem tror jeg altså lige, vi gemmer lidt. Fordi jeg har lidt på fornemmeren, at vi godt kan bruge dem. Sælge noget af det der. Ja. Det der, det gemmer vi. Sælge lige dem der. Sælg lige den der. Sælg lige den der. Og sælg lige den der. Og så ved jeg altså ikke, hvor meget vi har nu. Vi er på 310, det vil sige, at jeg mangler $200. Det vil sige, at hvis jeg farmer 200 kobbelstone, det kan jeg jo ikke, fordi den er jo gået. Det er jo den. Never mind. Lad os prøve at sælge det her. Sell hand. Boom. 32. Det var altså ikke meget, man får for det skidt. Det må jeg så godt nok indrømme. Men i hvert fald, jeg tror ikke, der er andet at gøre, end at bare at farme og farme og farme, indtil vi har de $500 til at kunne ordne alt det her med. De er sygt irriterende, men sådan er det jo nogle gange. Så kan man bare lære det, som man siger. Okay, jeg tror, jeg er ved at være der. Jeg har godt nok lige brugt min treefæller lige før, så jeg bliver nødt til at tage den her manuel. Men jeg tror, hvis jeg får solgt det, som den dropper her, Så ser det altså ikke helt dårligt ud. Nu skal jeg bare lige have en sapling. Håb på, der falder en ned her lige om lidt. Men i hvert fald, jeg mangler en $12 her. Så vi sælger det her. Det gav 8. Ja, super.
Og der vi selv er sådan en der. Bum. Så skulle vi gerne have, lad os se her, valg, bum, 501. Så kan jeg nemlig gå ind i IS MS, og så kan vi købe sådan en der, og så har vi endnu en spand, og så har vi noget lava. Det er sådan set fedt. Lad os prøve at sætte det på her, og se hvad der sker. Sådan der, lækkert. Men ja, nu ved jeg så ikke, hvad der lige sker nu, fordi nu skal vi jo lige have styr på det her. Hvorfor gør den det der? Det var da noget mærkeligt noget. Det kan være, det er fordi, at den ikke er lukket ordentligt ned, eller hvad? Altså, der er en der jo. Jeg gør sådan der, så hvad så? Altså, så kunne man jo gøre sådan, men ja, lad os lige prøve at se, hvad der sker nu. Jeg tvivler på, at det virker det her. Ja, okay, det virkede så ikke. Det er også irriterende. Det er det da. Så vi prøver lige igen her. Bum, og jeg tror bare, at vi tager det her. Sådan der. Okay, vi skal passe på, at vi ikke mister den her, for det vil godt nok være sørgeligt. Så derfor gør vi lige sådan der. Og så mister vi den. Og det er del med os. Det er tilt, det her. Der er bare ingenting, der er ved min vej i dag. Det er der altså ikke. Hvis jeg sætter den der, hvad så? Der, yes, super. Og så fjerner vi den herned. Yes, super. Og så gør vi lige og lægger den der. Yes, og vi lægger den der. Sådan der. Og så placerer vi lige dem der igen. Sådan der. Ups, jeg skal ikke lige falde derned. Det vil godt nok være irriterende. Men ja, så ved jeg ikke. Altså, så er det vel meningen, at der skal være en sådan, hvad hedder det? En hopper der, men jeg har kun $1 nu, og jeg er godt nok ved at have brugt alt for lang tid på det her. Så det vil sige, at jeg skal op og have en $40 eller et eller andet, tror jeg. $45 tror jeg nok, den kostede. Lad os se, om vi er heldige her. Der. Nå, den er for tired. Den kan jeg bruge om 12 sekunder. Okay, vi venter lige de 12 sekunder. Så kan vi lige lave det her imens. Så kan vi da få solgt en lille smule. Der. Sådan der. Sådan der. Og en 6 stykker der. Og så er treefælderen klar igen. Det var dejligt. Så vi gør lige sådan der. Bummelum. Og har vi noget? Vi har en, eller hvad? Okay, der er også en der. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi næsten have en derovre, når vi får tid. Men i hvert fald nu er vi klar til at få solgt noget. Så vi siger sell hands. Vi siger sell hands. Vi siger sell hands. Og så skulle vi gerne have nok. Så siger vi spawn. Vi løber hen til redstone tingen her. Pummelum. 240 skal vi bruge. Det er 240, det er ikke bare $40. Og vi har kun været 59. Det er altså også irriterende. Så det vil sige, at jeg skal have lavet en hævles masse mere produkt her, jeg kan sælge. I hvert fald sådan, så jeg har 240. Kan jeg sælge en spand måske? Jeg ved ikke, om jeg får noget ud af det. Vi kan lige prøve i hvert fald. Sætte lige dem her ind, så jeg ikke mister dem. Fordi vi har jo okay med spanden her. Lad os lige prøve her. Sell hands. $22 for en fucking spand. Altså, hvad er det, der er for noget? Det er simpelthen... Jeg har da givet så mange penge for det, altså. Hvad skal der ske? Men i hvert fald, jeg tror på, at indtil næste gang, der skal jeg lige have lavet en hopper, og så prøver vi lige at placere den lige under der. Sådan så vi kan lave noget, måske også lige få lavet en kiste, vi kan bruge. Jeg ved ikke, om den vil brænde, når den står så tæt på lava, men det finder vi da ud af. Altså, man kunne jo gøre sådan et eller andet her, fordi så vil der godt lukket af i hvert fald. Og så kan vi eventuelt også putte noget ovenpå, hvis det endelig skulle være. Men nu ser vi lige, hvordan omledes det vil gå til at gå. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du så med. Det var ikke, fordi der skete så meget i den her episode her, men jeg fik aflivet en myte om at kunne lave noget Infinity Lava. Det kan være, at jeg vender tilbage på det, for jeg synes, det lyder som en god forretning i hvert fald, hvis man kunne få det til at fungere, og mund ikke, om man kan det. Men ellers, så næste projekt, det vil være at lave et lille skur her, som folk kan TP til, og så ellers bare handle
på livet løs af nogle af de her produkter, så jeg ikke bare selv skal gå og sælge til serveren, fordi det er ligesom om at smide penge ud af vinduet, og folk de giver jo mange penge for det ellers. Så kan man jo lige så godt lave en shop og hjælpe hinanden. Jeg vil sige tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du ser med næste gang. Indtil næste gang, folkens. Hej.